Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Jeg skal spille Hovercraft. Og for denne, jeg har det ikke med rigtig stemme. Det er bare fordi min rigtig stemme på telefon bliver meget lys. Jeg kan bruge lidt det mørke stemme. Okay? Så I behøver ikke at komme med det rigtig stemme, hvis I kommer til, okay? Så jeg skal komme i gang. Så det her, det er bare Hovercraft, og meget sjovt spil. Hvis der er nogle endinger, der ikke kan lide det her, så er det fandme en skibag. Det kan jeg love jer. Jeg vil det fandme ikke på folk. Kig på det live. Okay? Så her er stadig. Det er ikke tror jeg alle for mig. Samme busserne. Men jeg er stadig min guddyr. Det må jeg sige. Bare hvis jeg så forstærker. Hvad fanden er det? Sikker. Hvad fanden er det her, mand? Nu stopper det her lort, mand. Fucking fake. Jeg skal fandme herfra. Nu i. Hvad fanden? Det ligner bare lort. Hvad fanden er jeg så ude til? Fucking pøsse, mand. Lorte ting. Fandme tror de er noget til mig, mand. Jeg har aldrig været den første bil. Og undskyld, hvis jeg kan blive på den her bil. Okay? Så det er det vores YM 2000. YM 2000. YM 2000. YM 2000. YM 2000. Den er bare iskold. Prøv at kigge på slakken her. Det er lige stærkt som en habibi. Ordentlig god, man. Det flyver også så fint. Så der er så til mig. Fucking koldt med mig. Iskold. Take it easy. Take it easy. Why? Why you not take it easy? You fake. Ja, så den her video. Vi ses i næste video.